Kære venner, velkommen til denne lille Flipped Classroom video, hvor vi skal dykke lidt nærmere ned i, hvad pædagogik egentlig er. Min medvært i dag. Yep, det er mig. Goddag, Esben. Og vi skal gå hen over teksten, hvad er pædagogik, som er skrevet af Gun Imsen, som vi jo indimellem omtaler som bare Imsen i undervisningen. Hun er professor i pædagogik oppe i Norge, i Trondheim. Rigtig klog dame. Det er helt sikkert. Vi skal dog også lige vende et lille hængeparti, som vi havde fra sidste undervisningsgang, og det er i forhold til den berygtede læringsskematik. Og som vi har talt om før, jamen så er det væsentligt nye i det her forløb, når vi benytter os af den her model, det er, at vi netop forsøger at inddrage det nederste niveau her, altså kulturniveauet, og ser det som betydende for, hvilken viden og hvilke færdigheder den enkelte fodboldkultur ønsker at fremavle hos spillerne. Men vi synes også, at der er et andet perspektiv, som vi skal have med for den her model i det her forløb. Og det er de næste 2 rækker, kolonner, i modellen, når vi kigger på den i en vandret forstand. Og det er jo spørgsmålstyperne og undervisningsformerne, som vi godt vil have, bliver lagt i tillæg til det, vi allerede har været omkring, som var videns- og færdighedsbetegnelser. Og det er jo fordi, at vi skal til at rette I skal til at rette den kulturelle forståelse, og det I har skabt over de sidste 2 lektioner i fællesskab omkring jeres kultur, mod hvordan det skal formidles pædagogisk, og det vil sige, hvordan får vi det bragt ud i en praksis, som man kan opleve. Og det vil sige, det er det I så i fællesskab først skal skabe og opleve, og så skal I skabe det for nogle andre, som skal opleve det. Så der vil vi gerne have, at når vi snakker skematikken, så får alle 4 rækker eller kolonner med i det perspektiv, vi kigger. Og det vil sige, at vi arbejder både med, hvordan man kan stille spørgsmål og arbejde med at få nogle særlige vidensformer ud af det. Men også noget undervisningsformer, som jo knytter sig til nogle bestemte kvalifikationer, kompetencer og noget kreativitet. Så have det en mente, når jeg går i gang. Yes. I forhold til pædagogikken og i forhold til den kære Gun Imsen, jamen så beskriver hun pædagogik ud fra 3 sådan centrale begreber. Det er opdragelse, det er socialisering og det er undervisning. Og vi starter med at gå kronologisk til værks og snakke en lille smule omkring det her med opdragelse. Ja, og opdragelse, sådan som vi kender det i dagligdags tale, er jo opdragelse af børn, men også i sådan en hverdagsting, altså man opdrager hinanden, men også opdrager selvfølgelig de unge mennesker, eller studerende, man har med at gøre. Så det er jo sådan det overordnede blik, som Gun Imsen lægger på det, det er, at vi snakker om, at man skal opdrage individet, sådan at det kan indgå i mange af livets situationer med succes. Det ligger ikke så langt fra det der overordnede tema, som vi arbejder med, og det er derfor det er med her, som er den her kulturelle kompetence, altså det er bare på tværs. Det er den individuelt prægede. Så er der også den mere sådan samfundsorienterede opdragelse, som jo i højere grad går på at finde ud af, hvad det er for nogle ting, man skal have med i bagagen, når man er et lille barn, når man skal ud og virke i et samfund med succes. Ja. Så det vil sige, at der er altså nogle helt bestemte normer og værdier, som man forsøger at opdrage hen imod, for at børnene kan indgå hensigtsmæssigt. For at den her ligning den ligesom kan gå op og kan blive til noget, jamen, så er det væsentligt, at man fremelsker en eller anden form for tillid, så barnet eller den studerende føler sig tryg i selve opdragelsessituationen. Når vi nu har et samfundsudvikling, som vi har talt om, også i undervisningen, som gør, at vi måske går mod et mere internationaliseret og globaliseret samfund, så er vi er også vidne til en samfundsudvikling, som bærer et mere flerkulturelt syn på opdragelse. Det vil sige, at der er flere forskellige holdninger i vores samfund til, hvad en god opdragelse er, eller hvornår man er opdraget godt.
Og det udtrykker jo i sin helhed bare et større behov for, at vi kan rumme hinanden, eller rumme vores forskelle internt i vores lille samfund her, fordi det rummer flere forskelle generelt set, men også at man jo for at få det til at fungere, har tillid til, at andre vil en det godt, og at har rigtig positive intentioner, samtidig med, at man søger at forstå de forskellige perspektiver, sådan at der bliver det her vekselvirkning imellem den kultur, man selv bærer, og det vil sige den opdragelse, man selv har med, og den fremmede kultur, eller den fremmede opdragelse, man møder. Ja. Og for så vidt var det opdragelsen. Så er det næste, Imensen beskæftiger sig med, det er socialisering. Og i socialiseringen, der snakker man ud fra et mere bredt perspektiv. Den omfatter en socialisering, som både er det, som børn og unge udsættes for i hjemmet, men også sådan mere på bred forstand i samfundet. Og her har vi ligesom to forskellige begreber, som vi knytter til det. Der er en primær socialisering, som er den første og vigtigste, og er det helt nære miljø omkring barnet eller individet, og typisk forbundet med det. Og så har vi den sekundære socialisering, som i højere grad kobler sig til de forskellige arenaer, som de møder i livet. Og der kan man sige, at den første, det ligesom er skolen. Og noget af det, Imensen også lægger vægt på i forbindelse med både opdragelse og socialisering, det er, at der må gerne være kontinuitet imellem de her instanser, som både opdrager og socialiserer vores børn og unge, men også studerende på den facon. Og det er jo det her med, at der gerne vil være sammenhæng i de værdier og de grundlæggende holdninger, som man møder igennem tilværelsen, så er det lidt nemmere at forstå. Og her bliver sådan et perspektiv jo den grad også udfordret af, at vi har et flerkulturelt samfund, fordi der er igen de her forskelle, som man skal søge og skabe sammenhæng imellem, men måske ikke altid møder helt den tålmodighed og det rummelighed, som sådan en forskel måske har behov for. Derfor er det igen også vigtigt for os at lægge vægt på, at I udvikler kulturel viden, altså viden om andre fremmede kulturer, så I højere grad nemmere kan navigere i det her multikulturelle samfund, som I er en del af, og er bevidste om, hvilke forskellige forudsætninger jeres unge målgruppe, som I skal ud og undervise i boldspil, de kan have. Af socialiseringsarenaerne er som nævnt skolen, og det som der som oftest foregår i skolen, det er undervisning. Så kører vi. Det er undervisning. Undervisningen, jamen det er altid en aktivitet, som der foregår imellem flere personer. Og kendetegnet ved undervisningen, det er også, at der altid er et eller andet forudbestemt mål. Altså det er ikke bare tilfældigt, hvilken læring der opstår. Der er et mål med undervisningen. Så vil den også være tilknyttet et bestemt sted og en form for tid, som der også er afgørende for, hvordan den her konkrete aktivitet, den ligesom løber af stablen. Og også, man skal sige, hvad god undervisning er, kobler jo netop til alt det, Søren lige har sagt. Altså, at man er i stand til som underviser at gribe kontekster, elevforhold, hvordan målene bliver tænkt ind. Og det er klart, at jo bedre man forstår de situationer, de sammenhæng, man underviser i, jo bedre bliver den undervisning, man har med at gøre. Noget andet, der også styrker undervisningen, det er, at man har gjort sig erfaringer med forskellige undervisningsformer, og planlægning af forskellige typer undervisning, og sådan noget. Det er jo noget, I alt sammen måske allerede har gjort jer nogle erfaringer med, men i hvert fald kommer til at gøre igennem jeres tid på U-linjen her. Så det ligger der som en del af undervisningen. Ja. Man kan sige, at det som der også er en rigtig væsentlig forudsætning for, at undervisningen den får et ønsket output, altså det ønskede mål, jamen det er, at man blandt lærere og elever eller undervisere og studerende er enige om, hvad det er, der skal læres. Så der skal altså foregå en eller anden form for overenskomst i den her, i hvert fald ideelle situation. Man kan sige, vi forsøger også at gøre det her på stedet i form af vores formålsorienterede undervisning, hvor vi lægger vores målhierarkier og så videre ud til jer, og altid forsøger at være eksplicite omkring, hvad formålet er med den enkelte læringsaktivitet, som vi sætter op i undervisningen. Yes. Godt.
Imsen går videre og snakker om viden. Ja. Og grundlæggende så diskuterer hun egentlig mest, hvad viden er for noget, og hvordan man kan vurdere viden. Grundlæggende så har I jo allerede en god forståelse for, hvad viden er for noget, fordi jo igennem jeres læringsskematik, vores læringsskematik i fællesskab, har nogle vidensforståelser, betegnelser for, hvad viden er. For eksempel en kvalifikation eller en kompetence. Hun mener, at det ligesom er skolens vigtigste opgave, det vil sige det system, vi befinder os i, den arena, vi er sammen i, det er at formidle viden. Men spørgsmålet er, hvad den viden skal bruges til. Og der befinder vi os nok i fællesskab i en tid, hvor universiteterne i højere grad bliver mere vendt mod verden og vendt mod samfundet i deres videns forståelse af i hvert fald hvad der er vigtig viden fra et ideal fra tidligere tider, hvor det måske har været noget mere teoretisk bundet vidensforståelse, der har været vigtig, altså det vil sige teorien for teoriens skyld eller teorien for noget andet skyld som overordnet funktion. Det næste begreb, som Imsen hun går ind i, det er læring, og det beskriver ligesom den her proces, hvormed eleverne de tilegner sig viden. Så det vil sige, at der findes altså rigtig mange forskellige teorier, som hun også nævner, for hvordan læring den opstår. Det kan være behaviorisme, kognitivisme, konstruktivisme, social læringsteori og så videre. Men væsentligt er altså, at vi i en pædagogisk kontekst er bevidst om, okay, hvilket læringsniveau er det, vi forsøger at stimulere til. Så skal vi måske ikke sige så meget mere om det. Nej, bare gå videre. Fordi et andet kernepunkt, som der også er væsentligt, det er motivation. I kender det sikkert godt. Sådan en sen torsdag eftermiddag, så skal man kæmpe med, hvad det er, der motiverer. Vi så noget kamp i hvert fald i går eftermiddag omkring 16:30. Der var kamp med et skæg og kamp med at finde ud af, hvordan en kultur kunne komme til udtryk i nogle aktiviteter. Forskellige kampe, kan man sige. Men der er altså noget forskelligt, som der motiverer folk, og det vi igen også argumenterer for, er kulturelt betinget. Men der er altså noget forskelligt, som der vækker interesse, og det skal man være opmærksom på, hvad det er, der får mennesker til fortsat enten at gøre eller ikke at gøre noget. Igen, der er forskellige teorier inden for motivation. Og noget af det, som vi ganske kort lige vil sætte fokus på, det er, det er, at som Imsen hun også pointerer, det er, at i skolen der forventes det altså rigtig ofte, at det er læreren, som der skal skabe motivationen hos eleven, eller ude i idrætsklubben, der er det træneren, der skal skabe motivationen hos atleten. Men det kan i høj grad udfordre situationen for underviseren. Så derfor argumenterer vi for, at man forsøger i hvert fald at skabe et miljø, hvor de studerende, eleverne eller atleterne også har en motivation for at komme og lære noget, og ikke bare få noget leveret. Ja, man kan sige, at nogle af de problemstillinger, der opstår lige præcis i forhold til, om det er lærerens opgave, eller om det er en medskabt situation, det kunne man forestille sig, at griber tilbage til den opdragelse, man i udgangspunkt har fået, både i de institutioner, det vil sige socialisering i sammenhæng, hvor man har mødt undervisning, men også måske fra helt små barnsben af, om det er ens forældre, der er på bedste curlingmanér, sørger for, at alt er spændende og sjovt hele tiden, og hvis der bliver lidt ballade, så bliver man ligesom hjulpet på vej videre i den, uden at man selv skal gøre en indsats. Og det er måske et meget tidstypisk billede af den problematik, der ligger lige præcis omkring motivation i skolen. En lille sidste kommentar på motivation er måske, at motivation typisk opstår, når man lærer noget, og ikke som en forudsætning for, at der skal læres noget. Så når først man er i gang med at få lært noget, så bliver det spændende og sjovt. Men man skal lige hen over den første læring i den sammenhæng. Ja. Når vi ligesom skal forsøge at koge det hele her sammen til sidst, jamen så kommer det store overordnede begreb dannelse ind i billedet. Så det vil sige, at som Imsen hun beskriver det, så bliver dannelse altså outputtet af pædagogikken, det bliver resultatet.
Og det opstår i det her møde, der er mellem det enkelte menneske, men også de kulturelle værdier, som der er grundlaget i det samfund, som man bevæger sig rundt i. Ja. Jeg tror, vi siger, læs noget mere om det. Det var en god lang teaser til, hvad man kunne drive ud af Ibsens pædagogik her. Vigtigt er det at forstå og blive ved med at være bevidst om, at det her dannelsesbegreb og den pædagogik, der løber ud af, det vil sige de opdragelsesstrategier, man vælger, de socialiseringsformer, man møder, de er jo et produkt af den kultur, som man kommer fra. Og det vil sige, det er jo det, I skal ud og prøve på tirsdag. Og ja, faktisk de 3 gange, vi har i næste uge, og de efterfølgende 2. Og det er at arbejde lige præcis med, hvordan vi får skabt den her synlighed, så vi kan se, og I kan se, og I kan mærke den kultur, som I har, igennem både opdragelsen og måden I er sammen på, hvordan motiverer I hinanden, hvad er det, man skal lære, hvordan lærer man det, og hvad er det for en institution, I skaber omkring det, som den undervisning, I laver. Så det er ligesom koden, I skal være med til at knække, og I skal skabe for jer selv og hinanden. Ja. Og det glæder vi os til at være med på sidelinjen i forhold til. Det bliver skide godt. Det var alt for nu. Kan I have det fedt, til vi ses igen. Hej hej. Adios.